Leif Borg Hansen er født den 3. august 1942 i Lønborg. Han har været dansk præst ved Lønby Kirke, indtil han blev pensioneret i 2012. 02 er taget ud til hans hus, hvor han bor sammen med sin hustru ude i Virum. Og vi skal finde ud af, hvem Leif han er. Og hvad fik ham til at handle så uegennyttigt? Er det evangelierne? Er det hans forskning i Søren Kierkegaard? Er det hans ophav? Hvad er han inspireret af? Ja, en gøjlergruppe, kunne du godt se det. Og to gøjler, så står min far, han var gøjlerpræst. Og det står lige ved markedspladsen, sådan at han står der ligesom symbol. Han var gøjlernes præst. Og så står, at den ene er Cibrino, og den anden er sådan en anden gøjler. Og så står han med sit gøjlerkors på. Det er et kors, der peger i fire retninger, at uanset hvilken retning du går i, så går du aldrig alene. Så er der et håb, der altid følger ind på alle vegne, som gøjler, eller hvem man nu er. Den står i nogle kloster der på markedspladsen som et symbol for. Men det Leif, han skal blive kendt på, er at følge evangeliets budskab om næstekærlighed, i det han skjulte 29 serbiske asylansøgere, som havde fået afslag for deres asyl, efter at have været flygtet fra krigen nede på Balkan. Lader man hånt om børnene, lader man hånt om de udsatte, så bryder et samfund sammen. Denne splittelse bærer opløsning i sig selv. Så der er kun at håbe på, at befolkningen siger fra. Vi kan ikke have en regering, som på den måde går ind og spekulerer i, hvor mange vi har, når det kan være et spørgsmål om liv eller død. Johannes Møllehave har jo også samtidig prædiket for gøjlerne, og det var han selvfølgelig enormt god til. Far var gøjlerpræst, og så hvem skulle ligesom følge efter? Det blev så en anden en, men Møllehave prædiket, når han kunne, også for gøjlerne. Og han har skrevet en meget flot prolog til min far. Og den prolog, den byder: gøjlerpræsten var selv gøjler, bar for resten glædens nøgler, og i dansen sås Borg Hansen, delte gavmildt af sin glæde, fik os til at le og græde, skabte fryd, når han fortalte, åben for enhver, som kaldte. Jeg har kendt ham før og efter, han fik opbrugt sine kræfter, men hans styrke alle dage var hans svaghed for de svage. Om en sen gang, der kan også gå. Ja, der er det, at gøjlerne i Løm Kloster, de kommer til gudstjeneste. Og så kommer her også, at også, hvad hedder det her, må have dronning Ingrid, hun kom også på et tidspunkt, for eksempel til gøjlergudstjeneste. Og i Sønderjylland, der betyder jo kongefamilien meget, de bor på Gråsten Slot, så de har også deltaget i gøjlergudstjenester. Så det var meget spændende. Det har det hele taget været en meget spændende opvækst. Født i et lille Vestjysk sogn, Lønborg, og så inde i Løm Kloster, hvor der kom noget helt andet, hvor min far tog initiativ til at bygge refugiet, et tilflugtssted, plus en højskole, og så kom der også et klokkespil, og siden kom der også efteruddannelse teologer, præsterhøjskole. Så det var, først var han i Lønborg, og så kom han til Løm Kloster. Og det er jo sådan, at i Sønderjylland, der er det en meget stor ære at opnå prisen af Rummelpot. Det er sådan et morsomt blad, der kommer op i juletid hvert år. Og der var det et år, der fik min far hædersprisen og fik givet den der orden af Rummelpot. Da vi kommer til Løm Kloster, der hørte vi om gøjlermærken, klostermærken i august hvert år. Og det var et marked, der varede 3 dage,
hvor man kom med dyr og så videre. Der kom karuseller, og Bøstrum var der, og alt muligt. Radiobiler. Det var fantastisk spændende. Og Abdullah, verdens stærkeste mand. Og de fyldte op i gaderne med deres telte. Også der, hvor vi boede i Storgade. Der var telte, vi følte os underligt isoleret. Så går far ud og spørger, om han kunne gøre noget for dem. Og giver forskellige muligheder. Så siger de, de vil gerne have, at han lavede en gudstjeneste. Og så blev det blev hurtigt arrangeret. Og gøjlerne bladede der om fredagen, når de var færdige med deres telte, så gik de i biografen. Men der stod så Abdullah, verdens stærkeste mand, og sagde, så kære venner, så er det den vej. Og så gik alle over i kirken. Og det var spændende at være med. Jeg spillede ofte der på fløjte til de der gøjlergudstjenester. Det var, og pludselig at se, der kom de alle sammen. Rebslageren, der slog sig under skosålerne. Og der var en stemning der. Og et år var det en, der havde lånt min lillebrors sko. Og han var godt lakket til for morgenstolen. Så han sad hele gudstjenesten igennem og talte med de her sko. Han var så glad for, han tog dem af. Det var jo noget fint. Men det blev meget vigtigt med de der gøjlergudstjenester. Det var som om, man oplevede ens hjem og sin far fra en uventet side. Men det allervigtigste, det skete faktisk allerede i Lønborg. Det var jo under krigen. Jeg er født 1942, så jeg var krigsbarn på den måde. Men der sker det i et lille vestjysk sogn, Lønborg, som ligger der ved Tarm og Skjern Enge. Der ligger kirken oppe som med udsigt ud over engene. Der er en lille kirke, der hedder Lønborg. Og der kom under besættelsen, der kom i 1945, der kom ungarske soldater til Lønborg, presset med på tysk side. Og jeg tror, det var omkring 600. Det var en meget, meget stort antal mennesker, lige så stort som sognet til Lønborg. Og det var meget voldsomt. Og folk var jo, de var jo bange og forbeholdende over for ungarerne. De kom jo som, om jeg så må sige, nazisternes forlængede arm. Og der blev far så fik besked på som præst at køre rundt og få dem anbragt rundt om på gårdene. Og det var tydeligt, at danskerne var ikke, de var ikke glade for Ungarn. De var bange for dem. Hvad ville ungarerne? Men så sker der det, at der opstår et venskab mellem Dr. Világi, som var kaptajn for ungarerne. Mm-hmm. Og han kommer ned og spørger, om far vil lave en langfredagsgudstjeneste for dem. Og en påskegudstjeneste. Og det var far selvfølgelig ikke med for, at det kunne ses, som om han havde det for godt med dem. Ja, han sympatiserede med besættelsesmagten, ja. Så det var han ikke meget for. Men så sker der det, at Világi fortæller om, hvordan de har det ungarne. Og så holder de en gudstjeneste langfredag i 1945 oppe i Lønborg Kirke. Først var der en gudstjeneste på dansk. Der sad danskerne ned, og ungarne stod i midtergangen i den lille kirke. Og da man så er færdig med den danske gudstjeneste, så bliver der meddelt, at nu der bliver holdt en gudstjeneste for ungarerne. Og så rejser danskerne sig op og går ud i midtergangen, og ungarerne sætter sig. Og så bliver der holdt en gudstjeneste for dem, og så bliver der også læst en prædiken op, en af Luthers prædikener, en langfredagsprædiken på tysk, og oversat af Dr. Világi, som er havde lært sig rimelig godt dansk. Og efter den gudstjeneste, så siger far til dem, jeg er godt klar, hvordan de har det, og så brød de helt sammen. Og fortalte om, hvordan de savnede dem derhjemme, og hvor forfærdeligt de havde det. Og der opstod så en alliance mellem dem. Og der har jeg så forstået, at det er kommet frem af en politirapport, der nu er siden kommet,
hvor det fremgår, at hvis det kom til åbent brud mellem danskerne og tyskerne, så ville Ungarn holde med danskerne. Og samtidig blev der også lavet en dansk-ungarsk ordbog. Den første, der er lavet, den ligger inde på Frihedsmuseet og ligger på Militærmuseet i Budapest. Det er en meget smuk bog, jeg har set den. Men der ligger en derinde som et symbol. Det lykkedes faktisk at få lavet den, selvom det selvfølgelig var forbudt, fordi det var jo udtryk for, at der var for tæt en forbindelse. Og så som højdepunktet af det er, en dag kommer dr. Villagi ned i Præstegård. Han er kaptajn, jeg tror han er næstkommanderende, for ungarerne. Og så siger han til far, så beder han far om at skjule deres kvinder og børn, altså kvinderne. Det har nemlig tyskerne sagt, at hvis ikke ungarerne markerede ret de ungarske soldater, så vil kvinderne, deres koner, blive sendt til Tyskland. Og derfor beder han far om at skjule dem. Og hvis ikke min far ville skjule dem, så ville han gå hjem og skyde datteren Eva, hans kone og sig selv. Og det var jo meget voldsomt, at han bliver altså bedt om at skjule dem. Og der er det, at faren kommer i tvivl og tænker, hvad skal jeg gøre? Og tænker, jeg må spørge sognerådsformanden, Laurits Thomsen, som bor lige ved 100-200 meter fra, hvor vi boede dengang, og spørger ham. Laurits Thomsen siger så, da far spørger ham, det må vi hellere gøre, ellers vil vi fortryde det resten af vores liv. Og så gik de i gang med at finde et sted til at skjule de ungarske flygtninge. Og så kommer befrielsen. Men de var i fuld gang, og der var også nogle farlige episoder omkring nogle engelske flyver, der falder ned, som de når at få væk, takket være ungarsk medvilje. De ventede med at melde, at der var faldet englændere ned i Ringkøbing Fjord. Men som sagt var det kommet til, at hvis der kom et åbent oprør, så ville ungarerne støtte danskerne. Og det er et helt stykke unik historie, som Søren Peter Sørensen har skrevet om, altså ungarerne i Danmark, en glemt tragedie fra besættelsen af Danmark. Hvor det er hans bedstefar, det var Laurits Thomsen, og det er min far, om jeg så må sige. Så det har været spændende for mig at læse den bog, som Søren Peter Sørensen har skrevet om ungarerne. Og det, der er utroligt, det er, at da ungarerne så forlader Danmark, så er der anbragt ved præstegården et træskærerelief af den lidende Kristus på korset. Man ved ikke, hvem der har lavet det. Og det har jeg altid været optaget af. Det er et af de eneste ting, der er tilbage. Det er det der træskærerarbejde af en ungarsk soldat. Og så den dansk-ungarske ordbog. Og der spørger far på et tidspunkt, da han blev en gammel, om der var noget, jeg gerne ville have. Så peger jeg over på vægen og siger, jeg vil gerne have det der træskærerarbejde af den lidende Kristus. Og så gik han over og skrev bagpå til Leif. Så spørger han, var det andet? Nej, siger jeg. Det var bare det. Og det hænger nu herinde et meget, meget stærkt udtryk for samhørigheden mellem danskerne og ungarerne i Lønborg. Selvfølgelig spiller sig netop langfredags temaet ind, at ingen lider alene. Og det, der så er sket, det er, at man har genoptaget traditionen med langfredagsgudstjenesterne, hvor også den ungarske ambassadør medvirker. Så på den måde er kredsen ligesom sluttet.
Det vil jeg da også godt sige. Jeg synes, det var tit svært at være præsterbarn. Vi levede i et meget lukket miljø. Jeg troede engang, at når vi hørte i Lønborg radioavisen, så var det præstens radioavis. Inden jeg opdagede, det var altså præstens. Og jeg synes, det var på mange måder også et lukket liv at leve op i en præstegård. En af os blev syg, da han var 17 år og gik i gymnasiet, blev han ramt af en stærk depression og måtte ud af gymnasiet. Og det har præget mig meget med min bror, der blev meget, meget dårlig. Jeg tror, han næsten har Danmarks rekord i tvangsindlæggelser. Og vi var meget tæt forbundne, også siden da jeg kom til København, der var han, læste han til præst, og jeg kom derover, og det var os to, og jeg besøgte ham så godt som dagligt på hospitalet, og det har ligesom også givet en forståelse for det at være lidende. Og man sagde, at det var så farligt, at nogen var sindssyge, så man spurgte, man sagde ikke, at de lå på Augustenborg, nej, man sagde, at de var borte. Altså, de var borte. Hvad er der sket? Jo, vedkommende er borte. Altså, det var ligesom om, og det har jeg selvfølgelig levet op med det der med, at det der, min bror var syg, og fik, elektroschok. Og han lignede sådan en engel, når han har fået elektroschok. Han var så forklaret i ansigtet. Og det var egentlig frygteligt, og jeg besøgte ham jo på alle de hospitaler, han var på. Jeg fik klaustrofobi af de døre, der skulle låses. Og jeg sad mellem sengene med de syge og følte, at det der sveden havlede af en. Og det der med, at... Og det følte jeg var meget svært. Og vi var meget forbundne. Ja, nu er du jo nævnt, at I er... Ja, hele søskendeflokken stort set i hvert fald får noget med præsten at gøre. Ikke? Altså, den ene bliver gift med en præst, og de andre bliver selv præst. Ja. I forhold til dit valg af karriere eller ja. Embed, var der et valg? Jeg har aldrig tænkt på, at det var et valg. Det er altid ligget i luften. Jeg kan huske, min far spurgte mig, hvad jeg tredje gav, hvad jeg egentlig ville. Så jeg tænkte, hvor spørger han om det for? Altså, det er altid ligget mig klart, at kunne du ikke blive andet, så kunne du blive præst. Du voksede op med det. Du så jo, hvordan han arbejdede. Både det der med, at han brød isolationen og kom ud over, skal vi sige, det lukkede kirkerum. Det synes jeg altid er farligt, når kirken lukker sig inde. Og så for mig var der slet ingen tvivl, at jeg ville være præst. Og skulle jeg vælge om igen, så ville jeg vælge det samme. Så ville jeg igen være præst. Jeg synes, det er enormt meningsfuldt. Men du sagde lige før, og det var lidt sjovt, altså du siger, hvis du ikke kunne blive andet, kunne du altid blive præst. Var det noget at falde tilbage på? Eller? Jamen det, jeg følte, det kendte jeg, det miljø. Og vi sad jo i missionshuset også. Vi var vokset op med det der. Det var spændende, og vi hørte om mission i Afrika og rundt om i verden. Det var egentlig meget spændende, alt det der. At man fik jo også på en eller anden måde et udsyn. Men samtidig kunne man mange gange føle, at du var ikke så god til at være sammen med andre. Du følte dig hæmmet i forhold til andre. Jeg har for eksempel ikke turde tage til studenterjubilæet i Tønder, hvor jeg gik. At hver gang haft en god undskyldning til ikke at komme. Selvom de sagde, jamen vi vil gerne høre dig tale ved studenterjubilæerne. Men jeg har holdt mig indtil nu. Fordi jeg følte, det var den der dobbelthed. Du er i et meget lukket miljø, et præstemiljø. Min far var jo selvfølgelig meget dominerende. Han var ikke nogen streng mand, men han var altid på farten. Hvordan lukkede? Altså, jeg følte det der med, det? Ja, vi måtte for eksempel ikke gå til dans i Løvenkloster. Jeg ville jo hellere end gerne, for jeg var meget optaget af naboens pige, og hun gik til dans. Derfor ville jeg også gerne gå til dans. Og så fik jeg jo at vide, kunne vi ikke godt gøre det afsavn, fordi vores far var præst. Og så kunne man stå uden for vinduet og kigge ind i det forjættede land, hvor de dansede med pigerne. Og der følte du den der dobbelthed. Du levede ligesom op i en dobbeltverden. Hvordan har det skabt, altså sådan, dit forhold til Gud må også have været så lidt, kan vel også have været anstrengt, kan jeg forstå, i forhold til det? Jeg må sige, jeg hørte de mennesker, der aldrig tvivlede om Gud. Det er måske ikke særlig akademisk, men det har jeg aldrig gjort. For mig er Gud selve virkeligheden. Det har aldrig stået til debat om jeg troede på Gud eller ej. Det var simpelthen for mig selve virkeligheden. Men jeg følte, da jeg kom til København, at det var svært for mig at begå mig uden for de der kredse. Vi havde en fantastisk god mor, som var fuldstændig uden ambitioner af nogen art.
Hun elskede os. Hun brugte hele sit liv på os. Og så havde vi en far, som altid var på farten. Men jeg følte, at vi var handicappet. Det er et forkert udtryk at bruge. Vi var ikke så livsduelige udenfor. Men jamen, jeg er nødt til at sige, at hun har, din mor har måske virkeligheden haft af den af jer, der har haft et kald. Ikke? Hun har offret sig for jer. Hvordan kan du kalde det at være uambitiøs? Har hun ikke sørget for jer? Jamen, hun var jo helt fantastisk. Hun offrede sit liv. Hun stod, når vi kom fra gymnasiet, jeg følte, ej, nu er du ude. Det er jo svært at begå sig i Tønder i gymnasiet. Du følte, ah. Og så kom hjem, og så stod ens mor klar til at modtage en, og så sad vi der og drak kaffe, te, eller hvad det var, vi fik. Det var, men det var de to verdener. Jeg kan huske, da jeg gik forbi biografen, skulle om og spille klaver. Selvfølgelig ligesom biograf, det var en anden verden. Du levede i en spaltet verden mellem den der indre verden og så den anden verden. Okay. Og der sker det så som et stort mirakel for mig, at der var noget med, at teologer kunne få gratis bespisning ud på Sankt Lukas Stiftelsen. Og der kom jeg til at sidde over for en pige, som jeg egentlig aldrig sådan havde talt med. Og så inviterede jeg med til en fest. Det var et eller andet, vi skulle have prøvet at spille skak sammen, så vi har slet ikke. Og så siger hun, den aften kan jeg ikke, der skal til fest. Og så siger hun, kan jeg ikke komme med eller et eller andet? I hvert fald kom hun med. Og der dansede vi for første gang og har levet sammen siden. Og hun kom fra et fuldstændig andet miljø end mit. Det blev nok mit kæmpe held. Og hvor hendes far sagde, at hun måtte komme med hvem som helst, undtagen med en præst. Og det var meget morsomt. Og derfor står du pludselig i den situation, du er i den grad indavlet, og samtidig er du så heldig at støde ind i Heidi, som kommer fra et helt andet miljø end mig. Og det var jo enormt spændende. Jeg har jo aldrig for eksempel, vi har aldrig drukket spiritus derhjemme. Det gjorde vi ikke. Det kom vi så til, fordi der skete jo også den ændring hjemme hos os, fra det var tørlagt selv til fester, så flød det i den grad med mælk og honning siden i præstegården, hvis du står. Men du kommer over et andet miljø. Hvor gammel er du her, da du møder? Der har været 21 år. Og jeg kan huske, den første gang, jeg var med til en fest op. Der var der en, der skænkede whisky op. Og jeg kunne mærke, for hver whisky, jeg fik, jo mere selvsikker blev jeg. Og efterhånden så overtog jeg hele, altså overtog alt, hvad der blev sagt. Så Heidi's mor næste morgen var meget betænkelig og bliver fået en dranker ind i familien, for det synes hun, det var dog for ringe. Sådan, at der er noget, der kan komme over en, som man så ligesom kan forholde sig til. Men at du ligesom bliver grebet af det. Du vokser op i det. Du er med i den tradition. Min mor havde 5 børn, og derfor kom vi jo alle sammen med i kirke. Og derfor er du ligesom vokset op med det. Og derfor levede du dig jo mere og mere ind i den tankegang. Og derfor har det egentlig aldrig været et valg. Men jeg kunne godt mærke, da jeg kom til København, at jeg var jo ikke sådan akademisk anlagt, og kommer så ind i et helt andet miljø. Og det skulle man jo lære at klare sig i. Men så er det så heldigt, at jeg som sagt stod ind i Heidi, hun bliver så læge og psykiater, og ender så med at have behandlingsansvaret som psykiater i Herstedvester fængsel. Ja, hvor nogle af dem, der har den alvorligste kriminalitet, sidder. Og det har været et fantastisk makkerpar imellem os.
Ved det der, den ene kom med sin baggrund, og Heidi kommer med en helt anden. Og det har givet den der spændvidde, og det fik jeg også siden brug for, når jeg skulle skrive om flygtningeansøgninger, så er det godt at have Heidi, som var vant til at skrive erklæringer. Men det har været et fantastisk samarbejde, som både fik betydning for at læse Søren Kierkegaard, og lige sådan siden med det, som blev sådan set det, der ændrede mit liv, livflygtningene. Leif Borch Hansen er født den 3. august 1942 i Lønborg. Han har været dansk præst ved Lønby Kirke, indtil han blev pensioneret i 2012. 02 er taget ud til hans hus, hvor han bor sammen med sin hustru ude i Virum. Og vi skal finde ud af, hvem Leif han er. Og hvad fik ham til at handle så uegennyttigt? Er det evangelierne? Er det hans forskning i Søren Kierkegaard? Er det hans ophav? Hvad er han inspireret af? Hvornår er det, du bliver ordineret præst? Jeg bliver ordineret i 1969. Der blev jeg ordineret. Jeg er student i 1961, og så læste vi jo dengang længere, end man gør i dag. Så jeg læste 8 år. Og kommer, bliver så ordineret. Det var et lille sogn op ved Græse, siger Slå Vester, der ligger op ved Frederikssund. Ikke ret stort sogn. Der kunne jeg få lov at blive præst der, hvis jeg søgte. Det var kun mig, der søgte. Alligevel var jeg meget nervøs den dag, jeg skulle prøve prædike. Fordi jeg tænkte, hvordan skal det her gå? Men altså, der begynder det med at blive ordineret. Og så kommer der jo en helt ny livsbane, hvor jeg også har følt det der med, at du vil ud over den der, at den lukkede kirkelighed. Du vil ud over de der skrænker. Det er alt, de ligger i. Men hvis vi tager det kronologisk, så bliver du ordineret der, og du starter i det her lille Græse, siger Slå Vester, ja. Storm.